Jeg holder ikke over efter det her. Ryger noget ud af særligt tit. Men nogle gange. Det kan ikke have røget noget ud. 2 gange er der røget noget ud, men det jeg tror ikke, det kommer til at påvirke det. Jo, det gør det, hvis der er røget bare en lille smule ud, så påvirker det. Ja, på det ene punkt. Men resten det kommer stadig til at have en konstant fart. Nej, fordi farten bliver mindre og mindre og mindre, jo længere du kommer ned, fordi der er mindre tryk. Vi har stadig en grad på det. Skal vi tage den om? Nej. Skal vi ikke? Pænt rundt i armen nu. Svans. Jamen, det er bare lige forberedt på, at du skal sidde der et stykke tid. Ja. Nå, så kan du hygge dig? Ja, det er smukt. Du kan kun sidde der i 50 sekunder. Og I kunne ikke bare selv få den til at stå og holde? Har vi prøvet. Ja, vi har prøvet med Tape fungerer ikke. og Ikke på vind. propper. Nej, Der er gået 1 minut, Søren, så du er halvvejs. der er gået min... Fuck! Det er så langt. Det er en fucking lang video. Jeg er ikke engang halvvejs endnu. Den er ikke nede på 57. Jeg er nede på 800. 1 minut og 15. Nu er den nede på 750. Nej, det er 850. Hvornår stopper vi den? Stopper vi den, når den rammer pladen, eller stopper vi den? Er der også jer, der har sprøjtet på gulvet? Ja. Er vi ikke gode? Hvornår skal jeg stoppe videoen? Vil du ærligt have mig til at svare på det spørgsmål? Efter 3 minutter. Eller var det retorisk? Ja, nej, efter 4 faktisk. Hvis den ikke allerede er, hvis den ikke er helt færdig der. Okay. Så den, når der simpelthen ikke kommer mere vand ud? Vi skal jo bruge det. Altså. Fuck, hvor går det langsomt. Det der. Kan vi ikke lige tage sådan en svupper, og så... Det siger du bare. Vi skal på et tidspunkt se den der video med lyd på. Nej, skal vi tage den om? Hvad gør vi? Så er han hold ordentligt for helvede. Hvornår skal jeg stoppe? Og hvad? Ved du hvad? Vi tænder på vandhanen og begynder Vi har også Sara Karolines forsøg med ind over vores voice. Ja, Den kan vi også det er høre. rigtigt. Hvis vi hører den her med lyd på et tidspunkt, så bliver den Det altså bliver sjovt. Det bliver sjovt. Lige så, når den kommer ned, hvis den kommer ned og rammer den der, så stopper vi den der, for så begynder det at påvirke vores resultater. Det gider vi ikke. Hov, Søren. Flyt din finger fra din... Nej, den anden hånd. Sådan, så vi kan se strålen. Du kan sådan transportere. Ja, vi kastede ikke godt, men det var ikke så længe, for vi kan... Nej, vent. Der er gået 2 minutter og 40 sekunder. Bare for du spejler den ind i mit øje, så bliver jeg blik. Okay, ved du hvad? Når den render ud på 300, så stopper vi. Nej, ikke nu. Nej. Jeg står bare klar. Men der er ikke nogen grund til Vi det. kan godt fortsætte efter. Kan jeg godt det? Men jeg er bare bange for, at der ikke er plads på lige telefon. Det er der. Jeg synes virkelig, Men det kommer til at knive. Ja, præcis. Vi var meget bygget de der. Jeg ved det ikke. Har du ikke Stopper tjekket under leveplads. Jeg har lige slettet 7 andre videoer, der ikke skulle bruges til noget. Ja, okay. Fuck, gjorde det nok. Hvad sker der? Var den ene af de videoer plastikbold, vi ser? Jeg har dem alle sammen. Vi har dem alle sammen. Fordi det er en rigtig, Den rigtig tog lang tid også, ja. Fuck, sæbe med det her. Det er fandme noget røv. den her. Og så har man sådan, ja. Fuck.